Ja, jeg hedder Michael Thomsen, og jeg er administrerende direktør i en virksomhed, der hedder Alminder, som hjælper folk med at lave bofællesskaber. Jamen det, jeg havde set som min opgave i dag, det var at prøve at inspirere alle de her indsamlingsledere til at gøre ting på en ny måde. Både hvad angår indsamling og hvad angår rekruttering af indsamlere, som jo er to problemstillinger, som de har arbejdet med til daglig. Jeg greb så ned i værktøjskassen efter sådan to ting, hvor det ene det er hverdagsinnovation, som jeg har arbejdet med i nogle år, og som jeg tænkte kan bruges, fordi indsamlingsledere og indsamlere, de har jo ikke ubegrænsede ressourcer, hverken økonomiske ressourcer eller tid, så der skal nogle nemme og små metoder til. Så jeg prøvede både for det første at kigge på, jamen, hvordan kan man kigge på sin forretning på en anden måde, eller sin aktivitet, ved for eksempel at vende bøtten lidt med, hvem der egentlig er kunden, eller ved at prøve at kigge på nogle nye konkurrenter og se, hvor man... Fordi der er mere og mere konkurrence inden for det her felt. Måske kunne man prøve at kigge, sådan, hvordan kan man gå forbi den konkurrence ved at gøre noget helt andet og gøre det på en anden måde. Og så gik jeg igennem et antal metoder, som er helt enkle og simple, som for eksempel gå ud og tage billeder. Gå ud og tage billeder af din virkelighed, af ting, som du finder problematiske. Eller følge med en indsamler rundt og se, hvad går godt, hvad går mindre godt. Og måske interviewe indsamlerne, eller måske bare observere dem og tage billeder af dem og diskutere bagefter, hvordan kan man gøre det her bedre. Specielt hvis noget går galt derude osv. Og så det var sådan ligesom den hverdagsinnovationssiden af det. Og den anden, det var fællesskabssiden. Jeg arbejder selv meget med fællesskab og har arbejdet meget med fællesskabelse eller samskabelse, som man også kalder det. Og tror meget på, at Røde Kors, fordi Røde Kors både agerer gennem landsindsamlinger og agerer lokalt osv., og er en del af lokalsamfundet der, hvor man er som frivillig og har et meget respekteret brand, kan gøre noget for at skabe et fællesskab både indenfor i Røde Kors mellem de forskellige aktiviteter og også med lokalbefolkningen. Og det vil sige, være med til at skabe øget, hvad skal vi sige, fælles ånd i små byer og større byer. Og det er ret vigtigt i dag. Det er vigtigt, at vi får genskabt vores landsbyer, for eksempel. Så det er jo en del af budskabet. Og så også bare en opfordring til, som også ligger i hverdagsinnovationen, det er bare at bare gøre det. Altså, man skal ikke spørge om lov, og man skal prøve at gøre det så simpelt og så billigt som muligt for at få prøvet nogle ting af. Og det kan være, at der er nogen, der ikke lykkes. Det skal man ikke græde over, men man skal bare være glad, når der er noget, der kommer til at lykkes. Og det er bare ture.